Hvad sker der, når 6 unge nydanskere samles og selv får mulighed for at gøre noget ved integrationsproblemerne? Hvad vil de udrette, og vil det rykke noget? DR følger de unges arbejde i 8 uger, hvor de vil være under kyndig ledelse af Özlem Cekic. Det er den første dag i Mission Integration. 6 unge nydanskere er på vej til Radiohuset på Frederiksberg. De 6 har ikke mødt hinanden før, men de har det til fælles, at de brændende ønsker en bedre integration mellem danskere og nydanskere. Hej, det er mig, du skal lige hilse på. Özlem, velkommen. Özlem Cekic tager imod gruppen i det, der bliver deres hovedkvarter de næste 8 uger. Velkommen til jer alle sammen. Jeg hedder Özlem, og jeg skal være jeres chef de næste 8 uger. Og I er simpelthen de udvalgte, som skal være med til at gøre en forskel for integrationen. Fordi når vi snakker om integration, så ved vi også, at der er rigtig mange problemer, der går igen og igen, og man bliver nogle gange lidt træt af det. Vi har prøvet at samle et lille uddrag. Prøv lige at kigge med her. Unge indvandrere skal tvinges til at tage en uddannelse eller et job, ellers ryger understøttelsen eller børnechecken. Indvandrerkvinder har alt for lidt kontakt med det danske samfund. Unge indvandrere falder ofte fra på landets ungdomsuddannelser. Indvandrere er langt mere kriminelle end den øvrige del af befolkningen. Forsøget på at få flere indvandrere i arbejde går i den forkerte retning. Halvdelen af indvandrerne i Danmark fra ikke-vestlige lande kommer aldrig ud på arbejdsmarkedet. Hvad tænker I umiddelbart, når I hører det? Når jeg hører det der, så tænker jeg, at det er i hvert fald ikke noget, der drejer sig om mig i hvert fald. For jeg synes ikke, jeg er de problemer, som de siger der, at jeg er en del af de problemer. Er du enig i det? At det tit ikke handler om en selv, men det må være lidt de andres skyld? Det er ikke fordi, de ikke findes. De er her jo. Det har vi selv nogle eksempler på, ikke? Ja. Så det kunne være lidt federe, hvis de også kom med de gode indvandrere. Hver mandag i de 8 uger vil Özlem sende gruppen på en mission. Hver mission skal være fuldført senest fredag i samme uge. Er I ved at være klar til at høre, hvad jeres mission den her uge er? Lad os høre. Ja. Det I skal den her uge, det er, at I skal gå ud og gøre opmærksom på jer selv. For at den her projekt skal lykkes, er det rigtig vigtigt, at I kommer ud til så mange som muligt. Det vil sige, at både nydanskere og danskere har hørt om jer og har hørt om programmet. Det bliver jeres opgave. Om fredagen, der vil jeg så gå på gaden, og der vil jeg så spørge både nydanskere og danskere, hvor mange af dem har hørt om jer. Mm-hmm. Og hvis I skal bestå, så skal hver 5. af dem, jeg spørger, svare ja. Okay. Hold da fest. Er det gennem forskellige medier, eller hvad har vi til rådighed? Det bestemmer I selv. Det er bare en mælkekasse, en megafon, og jalla. Bare rum. Det kunne være det er også en god idé, jo. Er I klar til at køre på? Ja. Vi ser. Fordi jeg går nu. Okay. Jamen, det er godt. Vi ses. Så må I løse problemet. Jeg må indrømme, at jeg bliver meget overrasket, fordi vi bliver bare smidt ud i det. Jeg synes, den første mission, vi har fået, den er ret svær. Fordi at vi skal nå ud til 20% af befolkningen. Af Københavns befolkning. Og det er nemmere sagt end gjort. Godt. Kan vi ikke brainstorme hver enkelt? Altså, hver person skriver. Nå, hvis hver skriver, så samler vi det, sådan så man alle får sagt de idéer, de har. Kan vi gøre det i fællesskab, og så bare gøre det på de her? Hvis alle først gør det, og så man samler det bagefter. Vi har hver vores teknikker. Ja. Vi prøver at se, hvad der sker. Vi kan jo fremlægge sådan enkeltvis. Skal vi ikke gøre det for en ende af? Jeg kan bare skrive det ned, der bliver sagt. Fælles referat? Ja. Super. Så er det dig, Cesar. Men jeg har også bare en stor idé. Jeg havde det flyers, ikke? Men så tænker jeg bare på, at vi kunne lave en flyer som et postkort eller en eller anden form, ikke? Hvor der er billeder af os alt sammen. Ja. 6 deltagere, og så der står for eksempel Mission Integration. Og så bare dele det ud på Nørreport. Kan vi dele det op? Det vil sige, at vi skal være klar over, at hvis vi skal fange etniske grupper, så kunne vi for eksempel også tage over til moskéer og dele flyers ud, og så steder, hvor vi kan fange forskellige etniske grupper, ikke? Jeg tænker også på unge mennesker. Dem, som de går på universitet. Også skoler. Ja, det er faktisk også et godt. Universitetskantinen, biblioteker. Der er 2-3 stykker af der har tænkt flyers. Hvad vil I have på de der flyers? Lad os lige tage punkterne først, og så bagefter, okay. Ikke? Altså jeg tænkte på for eksempel trykte medier. Det var jo livsstilsmagasiner. Altså Euroman, Eurowoman. Blade som men igen, de brede. Vi har kun den her uge. Jamen, det kan du sagt. Det kan ikke rykke ind. Altså, de der blade, de ved jeg bare sådan. De kommer jo kun en gang om måneden, så det er jo kun aviser, vi har. For at blive kendt i befolkningen inden fredag, beslutter gruppen at forsøge at få medierne til at fortælle om dem.
Samtidig vil de lave en flyer, der skal deles ud i hele København. Formet som et ansigt, hvor halvdelen af ansigtet var en dansk, og den anden halvdel en mørk person. Altså en mand med skæg. Jamen, vi udstiller en imam, for eksempel. Det manden er inde i, det behøver ikke at være det, han ser ud som udvendigt. Jeg synes, at vi harmonerer godt indtil videre. Men det kan jo nå ændre sig. Men jeg synes, de er vildt søde, altså. Og jeg tror, det kommer til at køre rigtig godt. Hvis vi 6 ikke kan sammen, så hvordan skulle hele samfundet så kunne sammen? Så jeg går stærkt ud fra, at vi kan sammen. Det er mandag eftermiddag. Dalia og Shirzad er på vej til en grafiker for at få designet deres flyer. Hej. Hej. Velkommen. Dalia. Jesper. Shirzad. Hej, Jesper. Det vi så har tænkt, det er, at de her flyers, de skal være mega provokerende. Okay. Vi fik den her geniale idé i hele gruppen, at vi vil lave et ansigt. Okay. Og det ansigt, det skal starte herude med, at det er helt lys hud, og her er det mørk. Og her der skal det tune ind over hinanden. Der skal faktisk være 2 halvdele af det samme ansigt. Det, der så skal være provokerende, det er, at vi så bytter rundt på tilbehøret. Altså, at ham den mørke ældre herre måske har... Vi kan ikke helt, det er jo genetisk, det kan vi ikke lave om på, men mere, at han måske har en piercing. Hos grafikeren kommer samarbejdet i gruppen på sin første prøve. Dalia, hun var meget dominerende. Så lod han bare så komme med de input-output, hun havde til det, hun synes var godt, og det, hun synes var skidt, ikke? Men jeg sad ved siden, da hun spurgte mig, ikke? Så tænkte jeg, okay, bare lade hende køre hendes show, ikke? Jeg hedder Dalia, jeg er 19 år. Jeg er født i Irak og kom til Danmark på min 6-års fødselsdag. Og så har jeg boet i Allerød lige siden. Altså, det er et vildt kvarter. Der er ikke rigtig nogen udlænding, der bor herovre. Så derfor så har jeg jo også været den eneste sådan op gennem folkeskolen. Mine forældre kommer fra Irak, det er jo et muslimsk land. Og så bliver jeg så spurgt, jamen er I så muslimer? Der ved jeg aldrig sådan helt, fordi var vi det, ville jeg jo ikke have fået et fransk hotdog med min mor. Jeg gik i gymnasiet i 2 år, og i slutningen af andet år, der havde jeg alt for meget fravær. Så jeg droppede ud og gik på HF på VUC på et helt år, jeg tog hele pakken. Og så lige efter det, så skyndte jeg mig at melde mig til universitetet. Og det var også et lidt forhastet valg, så der droppede jeg ud igen. Hvordan er det ham, hvor det kun er ansigt? Det er det samme udsnit. Den første dag er ved at være slut, og hjemme i hovedkvarteret er det ikke gået helt som det skulle med pressen. Lige nu der prøver jeg at få fat i Urban og Metro-aviserne. Prøver at få dem til at tage lidt imod os, kan man sige, og skrive nogle pæne ord om os. Det var ikke rigtig lige få fat i dem, men det kommer nok. Du skal nok nå det. Vi har jo fået lov til at arbejde i døgndrift, hvis vi har lyst, så jeg tror, at det må tiden vise. Men lige nu, der tror vi er sådan godt på vej. Vi er godt på vej. Altså, I har